prepared here is to take a presentation of Landsvirkjun, the National Power Company. We planned about 3 hours. Yes. I hope it's something you are interested in. Then it's Landsvirkjun Power. That was actually a department before. That's the company that is developing new power plants and are selling service worldwide. First of all, for today, we were looking for kind of a day hike. Okay. Like where it's possible to leave now and come back in the evening. Til det der med at tage nogle film. Ja, så det er et stop, der ligner Reykjavik, som der hedder Reykjavik. Bare lige med et gur på i stedet for. Kom og fjert. Yeah, we are going hiking up. Is this the correct place to get off? Godt sige velkommen til Island. Første hike på turen. Pas på, du ikke falder. Skal op ad bjerget. En evolution på cirka 750 meter. Vi begiver os ud på. Vi er forberedt. Mad, huer, fornuftig påklædning, godt fodtøj. Og så er der lige lidt reserve i tasken. Hvis det skulle gå helt galt. Overlevelsesudstyret, det står just for. Så let's go. Okay.
planen, at du skulle spise noget mad heroppe nu. Men som du nok godt kan se, så ikke lige fordi vi har været indbydet til at være heroppe i flere timer. Men vi kan tage det på. Vi er... Ja, hvad højt er vi nu? 790 meter. Og det sidste stykke opad, det var fuldstændig hjernedødt bare kravle opad. Men de var så flinke at slå lidt snore og lidt jern ind i klippen, så vi havde noget at gribe fat i og kravle opad. Men det var en god tur, ikke? Lidt glat, godt, også lidt koldt. Ja. Men altid glad for at nå toppen, ikke? Det var også ved at koste et par kameraer og noget undervejs. Det kostede et par sko i hvert fald. Ja. De skal bare være. Sådan skal de se ud. De sørger vel på nogle tidspunkt.